alle sammen, og velkommen til den her video. Som vi kan se på titlen, er det en ridetime med mig. Og det er jo Nora. Hun skal så med til ridning i dag. Så ja. Og jeg har min egen gren med til Vilma, fordi det er Vilma, jeg skal ride på. Så den her. Og jeg har den samme. Ja, bare i større version til Annie. Hun skal også ride i morgen, og det skal jeg selvfølgelig også. Ja. Så ja. Det sidste er egentlig bare lige, vi ses ude i stallen. Så nu er vi ude i stallen. Ja, så vi ses jo bare lige, når vi har fået Vilma ind på staldgangen. Der er nogle kræfter i de der små ben, der er bare. Også når hun virkelig tager det, så flyver du bare. Det var et godt stykke, det der. Ja, det synes jeg. Den er roligt noget til, det er roligt noget til fodboldstævne fra Aarhus til Lørdag i Esbjerg. Du holder helt lavt på drøjen. Godt, hun er lige i gang med at trække Vilma ind. Så nu får hun lige Vilma til at smile. Og vi skal til at børste hende. I er også helt kortet, ja. Hun var egentlig inde ved hestene før. Jeg kan ikke finde Anne. Hun er helt nede på marken dernede. Det har vi sikkert. Og vi så vi ikke Anne før? Jo, jeg så hende. Ja, hende. Hun var dernede der. På hvilken af dem? Jamen når I går ud her. Højre side eller venstre? Det må have været på venstre side, så hun stod dernede. Så nu er vi inde i soverummet, så vi skal egentlig bare lige have Vilma at sove. Så er vi på vej over på ridebanen. Nej, ikke ligesom fodbold. Ej, det kan du også nok på gang, men ikke på samme måde. Hej. Ja, igen. Der er gået lige en i dag. Ja, det var så en måde til mig. Ja, så ses vi egentlig bare lige, hvis jeg kommer til at lave mere. Så